I Aalborg Kommune er den grønne balance en del af vores DNA, og vi har masser af projekter, som skaber grøn balance og er med til at gøre os alle sammen grønnere. Et af de projekter er skoleforvaltningens skoletjeneste, som understøtter den bæredygtige dannelse af skoleeleverne. Og herigennem der får eleverne kendskab til bæredygtig udvikling, til naturen og verden omkring dem. Og skoletjenesten er på den måde med til at gøre eleverne til en slags grønne agenter, som kan gøre en forskel for dem selv, deres familie, skolen og de kommende generationer. Og så det man gør, det er sikkert også godt at stille mere forskellige materialer. Og det er det bedste. Der kunne være en rigtig god idé at have. Aalborg Skoletjeneste har et helt unikt tilbud til forskellige fag også, at komme ud og få nogle oplevelser, man ikke kan få i det daglige. For eksempel her på Egholm, altså, så er det jo at komme ud og i naturen og have hen sådan oplevelser herude. Vi har mulighed for at give dem noget udstyr på, som man ikke har hjemme på skolen, og vi kan lave noget her, som man ikke kunne i den daglige undervisning. Vi har nogle roser, der står herude, hvor ungerne er med ude og tømme. Vi kan se, hvad er det for noget liv, der er herude i fjorden. Og det er jo helt fantastisk, når de ser sådan en gang krabber, der kommer ind. Det er bare en glæde og en oplevelse. Det kan noget her at komme ud og mærke ting. Og det er vigtigt, at børnene får de oplevelser i dag, og ser, hvad er det for noget, der gemmer sig under overfladen, og selv er med til at hive det. Underligt. Jeg tænker, om vi går herude, Jacob. Ej, det er altså ikke så nemt. Ej, hvor er det godt. Det er mega mærkeligt. Det er så godt. Du går helt ud. Hvor hop. Det er ikke ondt, hvis en krab knapper ud over. Ida, det er ikke en pige. Hvad er kaldt det her? Det, man kan sige i forhold til at få oplevelserne, også i 2019, altså det er jo, altså der er jo meget fokus på klima og alt det her, og hvis ikke man har en forståelse for vores omgivelser, for hvad er det, der er herude, hvad betyder det, at klimaet det bliver varmere, hvad gør det ved dyrelivet, hvis ikke man ved, hvad det er, der er herude, så er det så ikke bare ligegyldigt. Og I har jo blinder med eksempel, altså 50 år i sandstanden stiger, og så er Egholm har ikke længere et virkelig bevis på, hvad der sker. Hvis vandstanden gik bliver ved med at stige. Hvis vi skal spise krabber, ikke? Så skal vi prøve at vise, så skal vi have dem i den her størrelse her. 3, 2, 1, go! Godt, du har fisse. Mm. Det er godt. Det er lidt anderledes med det. Det er meget fedt at være ude, fordi vi lærer noget om naturen. Det har været mega sjovt. Ja, det har været sygt fedt. Jeg er ude med mange af klassekammeraterne.